ind i nytår, så er det også, jeg ved ikke, at vi snakker meget om det, men det er også, igen, fordi det behøver som ikke være et nytår, men det gør ligesom, at man kan stoppe over og sige, fordi vi ved, at Gud er altid parat til at give en frisk start. Det giver os mulighed for at stoppe og sige, at Gud, jeg ved godt, at du er med mig også i den næste sæson, den næste år. Og nu vil jeg gerne lige stoppe over og sige, at det kan godt være, at der var nogle ting, der foregik i min liv i det her år, men jeg ved, at du er fuld af noget, og derfor har jeg mulighed for at starte forfra, at starte på en frisk. Og det kan man bruge sådan et nyt år til. Og så behøver man ligesom alle andre nyhedsforskere til at gøre det i egen kraft. Så kan man gøre det samme med Helligånden, og så kan man nemlig få kraft til at stå fast på det, så man ligesom siger, det er mig, jeg kan have brug. Man kan ligesom sætte retningen for sit liv. Sammen med Helligånden vil man få styrke til så også at gennemføre det. Og hvad siger han? Han siger noget til dig, han siger noget til mig, han siger noget til os. Jeg ved, jeg stod her, så jeg oplevede bare sådan Helligånden sige, det her år, det bliver miraklernes år. Jeg har ikke tænkt på det før, vi stod her i lovsangerne, men det der med, når man ligesom søger Gud, så bliver det nemmere at høre, hvad han siger. Jeg oplever bare, at han siger, at det her bliver miraklernes år. Og miraklerne, de er jo egentlig bare, og det der er normalt i himlen, det bliver også normalt på jorden. Så det er sådan set ikke unormalt i himlen, det er bare det, vi skal bare hjælpe til os, det han allerede har sagt, vi godt kan få. Og så bliver det normalt her på jorden også. Så et mirakel, det er at rive himlen til sig, det er at tage det Gud, han har lovet. Så skal vi ikke være forberedt på og forberedt på at bare trække til os, at det her det bliver miraklernes år. Det er, hvor Gud vil komme til at gøre mægtige ting i os og igennem os. Det tror jeg, han ønsker, det tror jeg, det er det, han vil. Så det bliver helt normalt, at der bare er folk syge, så siger, må jeg bede for dig? Og så bliver det selvfølgelig raske, fordi det har han lovet os. Eller, kan jeg betale min regning? Så siger, ved du om min far? Jeg ved, du er min forsørger. Den her regning her, den viser jeg lige til dig, den giver jeg til dig. Så ved vi, at han har sagt, at han vil fuldt ud give os alt, hvad vi har brug for sin rigdom på herlighed i Kristus Jesus, Filipperne 4:19. Så vil han også sørge for, at vi kan betale vores regninger. Og hvad det ellers måtte være. Men Gud, han siger det, før han gør det. Det så han ikke også, men det han siger han flere gange i sit ord, at før han gør nogle ting, så siger han det. Hvis han kommer og fortæller dig, hvad han gerne vil gøre, og så bagefter, hvis du samarbejder, så vil du se, hvordan det kommer til at ske. Så han siger det, før han gør det. Og hvad er det så, vi forventer? Eller hvad forventer du for det her år her? Vi kan bare vente og se, hvad må der kommer til at ske? Det tror jeg, vi skal, for jeg tror nemlig, Gud han har en plan. Også for 2017, og det kan vi være medarbejdere på. Eller som jeg også sagde også, at vi kan være både medarbejdere, vi kan også være modarbejdere ligefrem, og vi kan også være passive, men vi kan også være medarbejdere på det Gud, han allerede har tænkt for os. Vi kan gribe det. Så er det, når der kommer den strøm af liv fra himlen, så kan vi gribe det, eller det kan passere lige for næsten af os. Vi kan ikke få lov at snuse til det, men det suser bare forbi, fordi vi ikke griber det i tro. Så vi må gribe det. Og jeg tror, der er én god måde, jeg ved ikke, at det er meget enkelt, men der er én god måde, vi kan komme i gang med det nye år på, og det er ved at komme ind og gøre det sammen med Jesus. Gøre det sammen med den plan, Gud han har for os. Fordi det ved jeg nemlig, at han tænker altid godt for os. Det er sammen med Jesus, og det er lidt af Helligånden. Og med tanken om hele tiden, at Gud han er langt større end alt andet, vi kan komme ud for. Han er med os, han er for os, og Bibelen siger, når han er med os, hvem kan så være mod os? Hvis han er på din side, ja, så kan der stille sig nok så mange ting op foran dig, men de må bare flytte sig. Så det er den tillid, vi kan gå med i vores hjerte, den tro, vi kan gå med i vores hjerte. Når Gud han er for os, yes, så må alt det andet bøje. Så må det bøje en gang, det der er hans vilje, altså. Og hans tanker, husk det altid. Jeg vil så gerne have, at I har det billede af, at Gud han er god. Han er fuld af kærlighed, og hans plan, det er absolut det bedste, der kan ske for hver af os. Det er det billede, vi skal have vores far. Han er en far, han er den ultimative, bedste, mest fantastiske far. Han siger, jeg vil aldrig slippe dig, og jeg vil aldrig fornede dig. Det er hans tanker for dig. Det gør, at vi vender ham ryggen en gang imellem, men han gør det aldrig. Lige så snart du overhovedet bare begynder at løfte dit blik den mod ham, så er han da bare lige med det samme. Det er sådan, han er. Han siger i Jeremias, jeg ved, hvilke planer jeg har lagt for jer. Jeg ved det, siger han til mig. Jeg ved, hvad for nogle planer jeg har lagt for jer. Og det er planer om lykke, ikke om ulykke. Om at give jer en fremtid, og om at give jer et håb. Og så siger han, råber I til mig, altså bed til mig, søg mig. Går hen og beder til mig, så vil jeg høre jer. Det vil sige, det er ikke måske, nej, det kan det godt være, at jeg vil høre på dig. Nej, sådan er det ikke. Men når I søger mig, så lytter jeg til jer. Så vil jeg høre jer. Spørger jeg, søger I mig, så skal I finde mig. Så det er ikke sådan en gang imellem, så kan det godt være, at han er der en gang imellem. Nej, det er ikke sådan en on-off. Han er der hele tiden. Søger I mig, så skal I finde mig. Når I søger mig af hele jeres hjerte. Fordi det er det, der kan man sige, det er vores arbejde. Det er at gøre det af hele vores hjerte. Gør det med alt, hvad vi er. Gør det først, faktisk, står der også i Bibelen. Og så er jeg at finde, og så vinder jeg jeres skæbne. Så det der kan se forfærdeligt og sort ud, jeg vinder jeres skæbne. Det vil sige, det er jo min vej, måske, hvis det ser ikke så godt ud. Søg ham, så vinder han dig. Og vi har nogle gange en heroppe, der står sådan en telefon, hvor det står godt.
on call. Gud, han er altid på rette, ikke også? Det kan godt være, at nogen, lige nu der er jeg faktisk på lydløs på min telefon, så der er ikke nogen, der kan få fat i mig. Sådan er Gud ikke. Han er altid på hvad hedder det, hvor den forbindelse, ikke også? Han er ikke sådan, at han engang vil sætte lige på lydløs, for du gider simpelthen ikke øje på, det bruger rigtigt, det må vi lige have en lille pause for. Sådan er han ikke, det er fantastisk. Han er altid bare på rette forbindelsen i år. Og der er ikke noget med mute, altså det er ikke sådan, så ringetonen er spredt fra. Det gør han ikke. Han er parat, han er klar. Vi ved ikke, hvilke detaljer vi kommer til at opleve i det nye år. Det tror jeg, vi kommer til at vide. Men vi ved bare, at han kan vende alting til noget godt. Og han, som kender det hele, han er med os. Bibelen siger faktisk, at vi kan gå i forudberedte gerninger. Vi kan faktisk gå i hans fodspor, som man kan sige det sådan. Han er faktisk gået der foran os. Prøv at forestille dig, at du går, og han, når han er kærlighed, han er god, så går han foran dig. Og de gerne, i de fodspor, der kan du gå. Så du kommer til at gå der, hvor han allerede har tænkt for dig. Og Gud, han er sådan, som jeg også lige nævnte, han giver os ikke det fulde overblik på en gang. Jeg tror, det er ikke, fordi vi kunne rumme eller håndtere. Hvis han sagde fuldt ud, hvad han har tænkt og tanker for dig, så ville du tænke, hold op, det kan jeg ikke leve op til. Og det skal du heldigvis heller ikke. Men derfor giver han os det heller ikke det fulde på en gang. Han giver os det skridt for skridt. Og starter vi med at tage det, han viser os, så kommer vi til at vandre ind i alt det, han har for os, også i 2017. For sådan er det at leve i tro. Det er nemlig, at når han siger noget, så træder vi ud på det. Og så kan vi se, hvordan så giver det næste, og så bliver så bærer troen os igennem, og ind i det fuldkomne, det han har tænkt. Jesus han bare sagde, kom, tre bogstaver, K-O-M, eller hvordan han nu siger det på hebraisk, det ved jeg så ikke, det kan være, der er flere bogstaver, men i hvert fald på dansk, så er det K-O-M. På de tre bogstaver, der gik Peter ud i det for ham ukendte og umulige, men for Gud, det som var muligt, fordi Peter han stod faktisk på vandet. Så ved jeg godt, mange fokus på, at han bagefter så sank i, men det har vi ikke fokus på, for han på de tre år, der kunne han faktisk gå på vandet. Det er der ikke nogen andre mennesker, der kan på deres egen vilje. Men fordi Jesus han bare sagde K-O-M, så kunne Peter gå på vandet. Han gik på et eneste ord. Kom. Det var en tro på, at en tillid, og en tillid til, at når Jesus har sagt det, så er det en mulighed. Og når det siger det, så er det fordi, så er det også med os bare tre bogstaver, et ord. Hvis du handler på det, som Gud siger til dig, så vil du komme til at sige, så bærer dig, om så skal gå på vandet, altså gå på troen. Ikke det, du kan sige, men det går i det, som Gud har sagt, så vil det bære dig. Så et ord for Jesus. Søg ham for det første ord for det år. Spørg ham, hvad det bare det første ord, bare et enkelt ord, det kan også være en hel historie, hvad ved jeg, men bare et ord, det er nok til, at det kan begynde at sende dig i hans retning, og du kan begynde at gå på det, han har tænkt for dig. Vejledning, bekræftelse, opmuntring, det fører os ind i det nye sammen med ham. I 1. Mosebog 15, der handler det om Abraham. Ham kan jeg godt lide, fordi han er vores trosfar. Han er en af de første til at sige, han troede Gud og gjorde det, som Gud sagde til ham. Og det der egentlig står i kapitel 15, det handler egentlig om, at Gud han havde sagt til Abraham, at han gerne indgå en pagt med dig, altså en aftale. Men det er ikke så meget det, jeg vil fokus på, fordi det her det var nemlig også en samtale. Sådan en face-to-face, ansigt-til-ansigt samtale, Abraham havde med Gud. Så ligesom når jeg snakker sammen med Lene, så talte Abraham og Gud sammen, og det vender jeg tit tilbage til, men jeg synes, når Abraham kan gøre det, så vil jeg gøre det. Så det er det, jeg går efter. Jeg vil kunne tale sammen med Gud. Jeg skal blive bedre. Ja, Gud han gør det hele tiden, det ved jeg godt. Men jeg vil gerne have åbent mit hjerte så meget, og mit sind så meget, og så jeg kan bare gøre det på samme måde. Men lige så åben over for ham, som Abraham var. Så jeg kan have de her ansigt-til-ansigt samtaler. Du hørte lige nogle forår her før, hvor jeg oplevede Gud sagde, at det her det bliver miraklerne sår. Men jeg vil høre mere, jeg vil høre hele sætningen, jeg vil have hele historien, ikke også? Så det er bare at øve sig i at høre, hvad Gud siger, for at tune for ind på frekvensen. Men det her, det var en samtale. Og i den her samtale, der fortæller Gud, hvad han har tænkt for Abraham. Guds plan for ham. Og vi har lige læst i Jeremias, at Gud han siger, jeg ved, hvilke planer jeg har for ham. Og han sagde det her til Abraham, han sagde, det her det er det, jeg har tænkt for dig. Og igen, det var godt. Det var ikke Abrahams plan for Abraham, det var Guds plan for Abraham, de snakkede om her også. Og Gud han sagde det, for den her gang, der sagde det i god tid, før det kom til at ske. Faktisk en helt del år før. Og et par kapitler senere, så kommer han og bekræfter det, fordi Gud er fantastisk. Fordi nogle gange så ved han godt, at vi kan godt måske blive kommet til at tænke, at gik det lang tid, så måtte han nu mene det. Men han var så fuld af noget, så han kommer med en Abraham om det her, han havde sagt til ham nogle år tidligere. Og efter et stykke tid, så kom han en gang til, og så sagde han, nu er det tid om et år. Der sidder din kone her, hun er 90 år, men hun sidder med et barn. Og det var ikke menneskeligt muligt, det var det, man kalder mirakel, så vi lige kan se, ikke også? Så der kom han igen og sagde, nu nærmer tiden sig, for igen at bekræfte sig, hold hovedet op af Abraham, det har nået dig, nu er det lige før, det sker. Så der gik kun et år, så sad Abraham og sagde, jamen det barn, det var blevet lovet.
Men forud for det, der var Gud kommet til Abraham og havde sagt nogle ting til ham. Han havde sagt til ham, hvad ser du, Abraham? Fordi det er vigtigt, hvad vi ser. Hvad ser du? Hvis du ser død og ødelæggelse og sygdom, eller se, begynder du at se det, Gud han siger for dig. Ikke det, som fra et fysisk er en realitet på en eller anden måde, men Gud han har jo bare en højere realitet. Så det er det, vi vil være fat i. Men hvad ser du? Hvad menneskeligt set er muligt, eller hvad åndeligt set er muligt? Gud han viste faktisk Abraham det land, han vil give ham, og han viste, ligesom han viser os i sin ord i Bibelen, hvad det er for et liv, han har til os. Og vi husker også lige på, at Jesus han har sagt, det er fuldbragt. Så det vil sige, det han har sagt, det er en mulighed. Han vil gerne vise det, som allerede giver muligt. Abraham han så det, men turde han se det og tro det. For en ting er, at Gud har vist ham alle de her ting, han har sagt til ham, det her det kommer til at ske, men det var så langt fra, hvor han var. Så kan det også være for os, det der står i Bibelen, det kan være måske så langt fra, hvor vi er. Men når Gud har sagt det, så kan det lade sig gøre. Så er det en mulighed, som vi kan gribe. Og det er jo netop Guds budskab, det er netop evangeliet i nødskald. Det er de gode nyheder, som er faktisk næsten for gode til at tro på, fordi det er så godt, så det ligger så fjernt fra, hvor vi skal være lige nu. Men sådan er evangeliet, det er netop evangeliet, det er de gode nyheder. Eller hvis man oversætter det fra grundteksten, så er det næsten for gode nyheder til at være sandt. Så det er noget, der ligger nogle gange så langt fra, hvor vi er. Så vi må tro. Vi kan ikke forstå det, vi må bare tro. Fordi vi tror på, når Gud har sagt det, så er det mulighed. Gud har sagt til Abraham, se ud af landet derfra, hvor du står. Mod nord, syd og øst og vest. Hele det land, du ser, det vil jeg give til dig, din efterkommer. Og der står en barnløs mand. Der står en mand, der ikke kan få børn. Det vil jeg give til dig, din efterkommer. Så vil jeg vil lade din efterkommer blive som jordens støv. Hvis nogen kan tælle jordens støv, så kan også dine efterkommere tælles. Det er virkelig fjernt fra, hvor han er, kan I godt høre os. Så siger han ovenkøbet, drag nu omkring i landet, så langt og bredt som det er, for jeg giver det til dig. Og så begyndte Abraham ellers at studere, hvad det egentlig var, han var givet. Og det var opmuntrende for troen, så derfor så var det nok også en god idé. Han drog rundt, ligesom det er en god idé, at vi drager rundt i Bibelen og ser, hvad det er, Gud har lovet. Så drog han rundt der og siger, åh, se det, og kilder og bække og græs og hvad vi har talt, han skal høre os. Han lovede ham et land, et område og rigtig, rigtig mange børn. Og han sagde, derfra hvor du står, han sagde, nu skulle du først lige igennem en hel masse, og så er det det. Men han startede med dig der, hvor du er. Så lad være med at sige, om 3 år, når jeg nu har gjort det og det og det, så kan jeg måske begynde at få fat i det, Gud har tænkt. Nej, begynd der, hvor du står. Han sagde til ham, der, hvor du står, se ud over landet, og begynd at se, hvad det er, jeg har lovet. Og det tror jeg er vigtigt, at man ikke tænker, jeg skal lige læse 3 kapitler hver dag i 14 dage, og hvad ved jeg, en eller anden bilplan eller et eller andet, og så er jeg måske blevet god nok. Nej, det siger Gud ikke. Han siger, start der, hvor du er. Følg den vej her. Og jeg viser dig store forunderlige ting, som du måske har svært ved at forstå, men som du må tage tro. Han gjorde det en gang til med Abraham, så sagde han, kom her udenfor. Igen det her med at tale sammen med os. Så sagde han, kom her udenfor teltet. Og der var en flot, klar himmel, og der var masser af stjerner. Så sagde han, hvis du kan, så tæl lige stjernerne. Så mange børn skal du få, så mange efterkommere skal du få. Jeg synes, det er så, han udfordrer ham, hvis du kan. Abraham, kan du tælle af den næbbers? Det kan godt lide Gud, han har humor. Han siger, hvis du kan, kom over, mand. Det er også, se lige hvor mange stjerner der er, så mange efterkommere skal du få. Men det der så også er en test, det er, at Abraham sagde, det er godt nok vildt, det er også. Nej, der står Abraham, han troede Gud. Han tog ham selv på ordet og sagde, det der, når du har sagt det, så er det ikke over efter. Og det beregnede ham til retfærdighed. Det vil sige, det kom til at gøre, at det han faktisk havde set oplevet, det kunne blive en realitet, det kom til at ske. Du skal få børn, og de skal blive til rigtig mange. Han udvidede hans visioner, han udvidede hans måde at se på. Og det åbnede døren for, at det Gud havde sagt, det kom til at ske. Og det er det, når vi tror på det, Gud han siger, så åbnede det også døren for, at det han har sagt, det kan komme til at ske. Vi tror ham selv, at vi ikke kan forstå det. Vi gør det som Maria. Da englen den kom til Maria der en gang før Jesus han blev undfanget, så sagde hun bare, lad det ske mig efter det ord. Ikke så meget med hvorfor og hvordan. Måske hun lige var lidt interesseret i at vide, hvordan. Men alligevel i stort træk, så bare, lad det ske mig sådan, som du har sagt. Efter dit ord. Efter det, der står i Bibelen. Når nu vi gerne vil vide, hvad Gud han siger, så er der jo flere ting i det. Der er mange gange, at Herrens ord kom til Jeremias, står der. Sådan, det vil sige, Gud han talte til Jeremias. Så sagde han Jeremias, hvad siger du? Og så viste han ham en mand omkring. Så sagde Herren til ham, du siger rigtigt.
For jeg våger over, at mit ord bliver udført. Så det vil sige, at når Gud han har sagt noget, så våger han også over. Han sørger for, han er medarbejder på, at det også kommer til at ske. Det næste han så sagde, så viste han ham noget nyt. Så sagde han, hvad ser du nu? Så ser han en gryde, der hælder mod nord. Og det havde sådan en betydning om, at der ville komme til at ske nogle ting i landet. Og det er vigtigt og fantastisk at kende alle de velsignelser. Det taler vi tit om, alle de velsignelser, Gud har til os. Men det er også vigtigt at høre efter, når han siger, ved du hvad, stop lige op en gang. Du er faktisk på vej i den forkerte retning. Eller i andre situationer en opfordring til forbind for nogle andre, som det kan være nogen her i menigheden, eller for nogle mennesker, som du kender på en eller anden måde. Så der kan være flere ting i det her med at stoppe op og lytte efter, hvad Gud han siger. Adam, der står sådan her i 1. Mosebog 18:17, Herren han tænkte, skulle jeg skjule noget for jer, Abraham om, hvad jeg har i sinde? Gud han ønsker ikke at skjule noget for os. Han ønsker faktisk at give os del i det, han tænker, han vil gøre. Og Abraham han fik at vide, hvad Gud han havde tænkt, at han ville tillade i Sodoma og Gomorra. Og det gav ham anledning til at gå i forbind for den her by. Jeg vil nærmest sige, at han fik faktisk mulighed for at forhandle med Gud. Jeg synes, det er helt fantastisk at læse den retning, fordi man kan se, hvordan Gud han Abraham siger, ah, vil du ikke godt? Og så siger Gud så, okay da. Ikke også? Tænk til, at han kan gå ind og bede for nogle ting, og så siger Gud, som han måske tænkte en eller andet. Men du kan simpelthen ændre hans mening ved at gå ind og søge ham, og sige, ved du hvad Gud, jeg går i forbind for de her mennesker. Jeg vil ikke godt skåne dem, jeg vil ikke godt sørge for, at de får en anden retning. Abraham han sagde, er der bare 50 mennesker i den by, som er retfærdige, altså som opfører sig ordentligt, eller hvad vi skal sige det? Okay, sagde Gud, så skal jeg nok lade være med at lade de her ting komme til at ske i den by. Og så tænkte Abraham, hvad nu hvis der kun er 45 af os? Og så kommer han tilbage til Gud igen i bøn. Gud, hvis der nu kun er 45. Okay, sagde Gud, så skåler han, hvis der er 45. Og så bliver han ved 40 og 30 og 20. Og Abraham bliver ved. Tænk sig, han var virkelig påtrængt, ikke også? Han sagde, Gud, hvad nu hvis der kun er 10 mennesker i den by, som faktisk opfører sig ordentligt? Som lever sådan et rimelig anstændigt liv, eller hvad nu siger, retfærdigt? Vil du så ikke godt skåle dem? Og Gud han sagde også ja til det. Og det blev til, at Abrahams nevø Lot og hans familie, de, i hvert fald nogle af dem, de fik mulighed for at slippe ud af den her by her. Fordi at Gud han talte til Abraham, han hørte det, og han gik i forbøn for byen. Så det er også vigtigt, at vi hører også fra det her år, eller nogen vi skal gå i forbøn for. Det er ikke bare for, at vi selv skal have fat i det, som Gud har lovet, for det skal vi. Men også for, at vi kan gå i forbøn for hinanden, for byen, for landet, eller hvad det nu måtte være, for Israel. For nogle af de ting, som ligger på Guds hjerte. Og Gud siger til os, blandt andet i Amos, en af profeterne, at han gør ikke noget, før han er åbenbart det for sine tjenere og profeterne. Og i den tid, vi lever, der kan vi alle sammen høre fra Gud. Så det er vigtigt, at vi spæser øvrigt og siger, Gud, hvad er der af ting, som vi skal gå i forbind for? Han ønsker ikke at skjule noget som helst for os. Han er den samme i går og i dag og til evig tid. Og han gør ikke forskel på nogen af os. Så, som jeg sagde før, så når han har talt til Abraham, så ønsker han også at tale til os. Når han har hørt Abrahams bøn for den her by her, så har han også hørt vores bøn for den her by her. Og som vi ved, så har vi jo alle sammen fået helgen, når vi tror på Jesus. Og vi kan også blive fyldt med helgen. Og derved har vi mulighed for at høre, hvad han siger. Og hvad han ønsker, vi skal gøre. Det, der bare er vigtigt, det er, at vi tager det første skridt, som vi også nævnte før. Der står som i 1. Korinther, at vi erkender stykkevis, og der bliver profeteret stykkevis. Det vil sige, at vi får sådan en bid at gå efter. Og når Gud han siger, at vi begynder at handle på det, så giver han os det næste. Så giver han os lys på vejen. Han så et lygte for vores fod. Så er vi grebet fat i det. Og der står, endnu ser vi et spejl i en gåde. Og spejlet er faktisk Guds ord. Vi spejler os i Guds ord. Og det er ord, der har mange lag i. Men det er ikke sådan, at man læser Bibelen en gang, og så har vi ligesom styr på det pjat der. Det er sådan, at der er så mange lag i Bibelen. Jeg snakkede med Jens i går, og han sagde, sagde han, nu skal du bare høre. Jeg har lige læst det her, læste mange gange, men lige pludselig var der noget nyt, der bare åbnede sig for mig. Og det er sådan, Guds ord er, når vi bliver med at synge, så vil vi opleve, hvordan der er dybere og dybere lag i det. Så vi spejler os i det, og vi kommer til at kunne leve mere og mere af det, Gud har tænkt. Både på den lange bane, i det, han har skrevet ned, men også det, han taler lige sådan ind i situationer lige nu her, nu over. Det er net ligesom, at jeg kommer til at tænke på min GPS nu i bilen. Den viser os jo heller ikke hele verden på en gang. Den viser os et område, vi kan begynde at køre efter, og efterhånden så viser den os videre og videre og videre, sådan, så vi når frem til destinationen. Det er sat lidt på samme måde. Gud han giver os ikke det hele, for det vil vi ikke kunne overskue. Jeg kan ikke få en GPS med hele verden på, det kunne jeg ikke overskue. Men når han giver mig et stykke i gang, så kan jeg begynde at køre efter det, og så vil jeg komme hen der, hvad han har tænkt. Eller det vil jeg have tænkt, at skulle ind. Så får vi det næste skridt. Og så siger han også videre her gennem Paulus, at vi forvandles efter det, vi skuer, efter det, vi ser. Så når vi skuer det her, og vi ser det her, så forvandles vi også efter det, vi ser, og vi lader hele ånden åbne sammen med os. Så derfor så spejler vi os i ordet.
Og når vi har set det, så tager vi det i tro. For troen den tager. Den tager det, som Gud har sagt. Det han har lovet. Ligesom at han, at jeg synes det er lidt fascinerende, mange af de profeter vi læser om i Gamle Testamentet, de profeterede om noget, som skulle ske om flere hundrede år. De fik det aldrig selv at se. De fik sådan en lille bid, og så var der den næste, han fik en lille bid. Og så endte det jo med, at Gud havde gjort det, han havde sagt. Men tænk sig, at den udholdenhed og tro på, at det Gud havde sagt, det siger jeg bare. Og så ved jeg, at på et tidspunkt, så kommer det til at ske. Jeg kommer ikke engang selv til at se det og opleve det, men jeg siger det, fordi Gud har sagt det. Og jeg er med til at på den måde bane vej for, at det kan komme til at ske. Det kan skabe tro for det, og bane vej for det. Så derfor så griber vi også ud efter det, Gud har sagt for det her år. For 2017, både som kirke, men sig også til ham, gå hjem og bed til ham og sige til ham, Gud, det her år her, hvad er det, jeg står på? Hvad for et ord er det, jeg går på? Hvad vej er jeg på vej ind i? Hvad er det, jeg skal lade være, og hvad er det, jeg skal tage fat i? Det er derfor, vi også snakker om det i dag, tror jeg. Det er fordi, vi kan være især på situationen, at synge og bruge lidt tid her i januar måned på at sige, Gud, det her år her, jeg vil gerne give det til dig, og jeg vil gerne gå den vej, du har tænkt. Så derfor, giv mig et ord at gå på. Giv mig noget for Bibelen. Inspirer mig, led mig, før mig, så jeg begynder at vandre efter det, som du ønsker, at jeg skal gå i. Og det er fantastisk. Jeg lover jer, det er fantastisk at gå efter Jesus. Jeg siger ikke det uden udfordringer, men det er fantastisk at opleve, hvordan, at når man går efter det, han siger, så kan man bare være, at man får styrken til det, og får kraften til det. Og nu vil jeg lige sige det. Jeg havde egentlig nogle ting, som jeg ville lægge, men jeg tror faktisk, at jeg vil gemme til næste søndag. Men det her med, at Gud han har planer for os, og han taler til os. I 4. Mosebog, i det 23. kapitel, der står der sådan her. Det er blot for at sige, at når Gud han har sagt noget, så stopper han ikke op og siger, ej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har lyst til at gøre alligevel. Der står sådan her i vers 19. Gud er ikke et menneske, så han lyver. Et menneske, der han sig en andre. Når han har sagt noget, gør han det. Og når han har lovet noget, lader han det ske. Så enkelt er Gud. Når han har sagt noget, så gør han det. Og når han lover noget, så lader han det ske. Fantastisk løfte. Lad os bruge tid, som Jens han siger, i den her måned. Det er måske bare afhængig af, hvem vi er, og hvor meget vi plejer at bruge tid på, at sætte os ned og lytte til, hvad Gud han har at sige. Det er måske 5 minutter om dagen. Det er måske 10 minutter om dagen. For nogle er det måske en time eller to, hvad ved jeg. Men prøv at lade os sætte os ned og tale med ham om det nye år. Lyt til, hvad det er, han siger. Og så have det her i mente. Når han har sagt noget, så gør han det. Når han har lovet noget, så lader han det ske. Fantastisk løfte. At binde alle de her ting sammen med, som Jens har talt mig med. Det er, som jeg egentlig ville have fortsat med nu, det var at runde 2016 af. Runde af med det ord, som Gud har talt til os for 2016, og sige, hvordan kom det så egentlig til at se ud? Og tage fat i det ord, som han har talt for 2017. Men det bliver næste søndag. Så kan vi jo blive fat i Gud og sige, hey Gud, giv mig lige et hint. Jeg vil gerne vide, hvad det er, du tænker for det næste år. Himmelske Far, vi takker dig, Herre. Tak for den her dag. Tak for de planer og tanker, du har for hver enkelt af os. Tak, Jesus, at dine tanker og dine planer, det er lykke, håb og fremtid. Herre, det griber vi ud efter. Og Herre, vi griber ud efter din tro. Herre, jeg ved, at du vil give os de åbne ører den kommende uge, Herre, ja, altid. Men lad os have skærpede ører mod din stemme den næste uges tid. Høre, hvad det er, du taler til os, Herre. Hvad det er, du vil. Hvilke veje du ønsker, vi skal gå på. Herre, lad os høre det, og lad os tage imod det. I tro. Herre, tak, at du har udnævnt det her år til at være miraklernes år. Og Jesus, vi længes bare sådan efter at se det. Se dine mirakler ske. Lige der, hvor vi er. Lige der, hvor de ord bliver talt.
lige der, hvor der bliver bedt en bøn for et menneske i nød.